Værsgo. Jamen, jeg tager den på senere, fordi jeg har sådan lidt det klør i håret, du ved, ikke? Jeg fortæller dem, hvordan de gør deres ting. Du fortæller dem, hvornår de gør deres ting. Thomas, det er når de kører, jeg rejser mig. Eller løber efter dem. Ja, altså jeg synes, når sådan, de er ude på vejbanen. Jeg synes, det virker fuldkommen realistisk med hånd og blod og sådan noget. Det eneste, jeg vil gerne have, det blod nu ind i hovedet på ham. Når det bløder, altså han har opdaget dig til hånden ind, så kan du godt suge. Ja. Og tak. Hovedet. For ellers så siger jeg det. Du er sådan en af de der små grimme hunde. Kom igen. Det mener altså, at jeg får omspejling. Sådan her. Okay. Ivan, han er en flygtning, som er kommet til Danmark. Og så er han ramt af en masse krigstraumer, hvilket har givet mig et lille twist, kan man roligt sige. Okay, stop! Hanna, der er noget med noget trafik. Reload, ikke? Det er det hidtil latterligste take, vi har lavet. Er du sindssygt? Aldrig har jeg set så mange mennesker både tabe bukserne og sidde fast i trafikken og være gemt bag rollator på en gang. Det var fuldstændig håbløst. Det ender i filmen. Altså, Ivan, han er hjemløs, så, men han er også en outsider, så han har ikke nogen overhovedet. Han går for sig selv. Ivan! Det var bare fordi hun... Alt foregår inde i hans eget hoved. Pludselig begyndte hun at skrige. Så ville jeg bare have hende til at stoppe, ikke? Første gang, der har været åbent. Ja, det er godt. Så kommer Per over og står og snakker lidt. Ser det der. Ikke? Og så kan du sige til hende, prøv lige at høre, så kigger på din røv. Jeg kan slet ikke klare den der lyd der. Så du ved, hvad det er sådan duft til. Han er her jo ikke, P. Nej, men... Ja, altså du må lave markering. Ja. Så fangede hun sådan en svane, du ved. Så kunne ikke lade mig at forestille mig, at hun var helt nøgen, og hun så tog den der svane på sig. Pjukket ud. Tak til Steve. Du har en... Og så har jeg også skulle øve mig på dialekten. Han har jo sådan en slavisk dialekt. Så kigger hun, du kan bare ikke fange svane, så kigger hun på sådan svane. Jeg kunne ikke lade være med at forestille det. Det er skide godt, det må vi have med en eller anden vinkel. Så lige da jeg skal til at gå forbi hende, så vender hun sig om og kigger på mig. Jeg kan slet ikke klare det, så får hun en plads på hovedet, ikke? Lige i hovedet, mand! Og så løber jeg ned ad trappen. Uld væk! Så. Det er jo sådan en balancegang mellem, at det bliver karikeret, eller om det bliver indenfra. Så det håber jeg har fundet frem til. Men det må resultatet vise. Jeg sidder sådan her. Ja, og der er der derude i billedet. Så jeg skal her. Ja. Og så fuld smadret over det slag. Mere smadret. Hvad siger han først? Jamen, jeg tror, det er noget med ansigtet også. Det er noget med at lægge noget. Ind. Jeg skal ned. Du lidt meget derovre væk fra mig i starten, når du siger Nu der er det hans Vi starter med ham, der siger, hun skal ikke stride med numsen, så begynder P at råbe helt vildt, og så slår Jakob. Jeg har ikke kigget på dig overhovedet, mand. Jeg sidder bare her. Hver gang døren er gået op, så er du siddet og kigget på hende. Det er der siddet og set, mand. Nå, ved du hvad? Hvis hun ikke vil have, at man kommer til at kigge en lille smule på hende, ikke? Så skal du være med at stå der og strutte med den der, du får. Hvad skal hun, mand? Du skal være med at strutte med den der numse. Kan du ikke sidde og lyve over for dig selv? Pas den her for ret i din fucking numse, mand. Hvad er det, du vil? Nej, stop! Hvad så, mand? Jeg mener det, mand! Det er lille civil, mand! Du får sat ikke! Ja! Kræfter mig! Det er lille nar! Stemmer den ikke for helvede! Stemmer! Jeg skal have, mand! Du færdig med det der for strømmerne! Færdig, lille nar, mand! Stemmer! Tak, det er skide godt. Det er super fedt. Ja. Altså, klask. Ja, klask. Ja, altså jeg har været ude og snakke med hjemløse. Rigtig hjemløse. Altså jeg har ikke snakket med nogen decideret psykisk syge, men man kan sige, når man er ude i det miljø, så ser man den. Og så har jeg gået rundt som hjemløs, altså i mit kostyme, gå ind og handle, og med accent og med beskidt i ansigtet og sorte negle. Og det var meget interessant at mærke, hvordan folk reagerer på en, når man kommer.
Det lykkedes mig faktisk at få rabat på en kebab, da jeg kom ind ved Istegade. Så jeg fik til 10 kroner billigere. Så det var jeg ret stolt af. Så han købte mig som hjemløs. Og tak, gør I fantastisk.